Jeg ved, at du er bange for mørke. så jeg lader lyset stå. Tænd. Sætter døren på. Glem. Jeg holder vagt ved dit. Værelse. Du siger, at det er lidt, Hyggeligt. og det kan jeg godt. Forstå Men lad mig nu fortælle dig. om der, hvor vi skal. Hen. Min ven. Jeg ved, at der er et sted over, hvor 10.000 børn er sjove, og sommeren er fuld af Eventyr. venter på, Dig. venter på. Dig. Du når slet ikke at savne, Mig. for alt bliver en. Lang. Og en dag, når du hører det Det. banker, så står jeg i Glem. døren. Nej, glem. Ikke glemme, og så kan du tage mig med.